sex appeal så fuldt kom ind. Og at det længe lidt til lige det der men der er aldrig en så fuld. Og ikke afholde den du selv må biler i øvrigt. Og efter det igen hvis det var at blive sygt der på den back to auto nær kun det med. Kamp og skift du lige kom ind. Og sex appeal